så har vi fået fornemt besøg her i Danish DJ Awards-studiet, nemlig af Dansk Melodi Grand Prix godfader, næsten kan man vel godt kalde det lidt, synes jeg, Jørgen Demylius. Velkommen til, Jørgen. Og stort tillykke med den hæder, du har fået her i aften. Hvordan er det at blive at få den her award? Det er et stort spørgsmål, hvor mange timer har jeg. Men det er jo sådan, at nu siger du Melodi Grand Prix godt fra... Jeg genindførte Melodi Grand Prix i 1978. Og det var det, og det var en stor ting, for det havde været ude af. Men min basis, det er jo DJ og rock'n'roll. Det var jo det, jeg hørte på Radio Luxembourg i 50'erne, slut 50'erne og start 60'erne. Og det var jo det, der gav mig energien til at interessere mig for elektrisk musik. Og derfor er jeg også selvfølgelig helt vildt glad for, at der er nogen, der nu 50 år efter, 55 år efter, at jeg startede med at interessere mig for det, at de sætter pris på det og giver mig en pris. Og sætter pris på det, jeg har lavet. Men hvordan ser du, at forskellen er i dag, når du så kommer til sådan et stort show her? For dengang, hvor du startede som discjockey, til så alle de unge, smarte discjockeyer, som du ser der herinde. Hvordan er den store forskel på at være DJ? Du siger, hvordan der er den store forskel? Ja, hvad er den store forskel på at være DJ fra dengang og så i dag, tror du? Der er en verden til forskel. Da jeg startede, der var der ikke noget, der hed DJ overhovedet. Jeg startede med at stå med en lille grammofon og skifte plader på en mælkepop inde på Axelborg og derefter på Strøget i København. Og så fortalte jeg lidt om solisterne, så satte jeg en ny plade på. Og så altså, 3 år efter, i slutningen af 60'erne, har vi 63. Bemærk det, 63. Så lidt efter, så omkring 1968, så blev jeg hyret af et af de første DJ's steder i Danmark. Det er Disc Club i København. Og de havde sådan indrettet et lille bord, hvor man kunne sidde og spille plader. Og så kunne man sidde i nogle små bokse. Og så kunne jeg sidde der. Men dengang, der var der ikke nogen DJ's i Danmark, andre end mig. Jeg var den eneste. Så der var engelske DJ's. Og dem lyttede du også selv jo, ikke? Jo, men det var jo engelske DJ's, de bare hyrede fra her og der og alle mulige steder. Så nogen, der ikke var på radioen. Så nogen, der turnerede rundt i England. Og jeg var den eneste danske, der var der. Så kom vi ind i 70'erne, og så kom der nogle engelske DJ's, der lavede bureauer og den slags. Men det var starten på DJ'en. Så det, jeg er specielt glad for, det er, at de på en eller anden måde har æret det, at jeg har startet DJ-kulturen. For den har jo ændret sig helt utroligt. Ja, der vil jeg så lige spørge dig om, fordi der er jo en stor forskel i dag, når det er DJ's, de tager ud og spiller i dag. Så er det jo mange gange med computer og memory sticks og så videre, hvad de ellers spiller med, og store tekniske opsætninger. Du tager jo stadigvæk selv ud som DJ engang. Ja, det gør jeg. Og hvordan foregår det så i dag? Er det med de gamle vinylplader, du trækker frem fra mælkekasserne, eller er det, eller er det computer? Nej. Jeg har ikke gået over til computer. Jeg synes, jeg ser sådan lidt... Det ser lidt stille ud, hvis jeg kommer med en computer. Ja, og så flytter jeg den ind, og så står det. Nej, jeg har CD'er med. Men det er nogle gange CD'er, jeg overspiller fra vinyler. Okay. Men jeg vil så sige, at min DJ-virksomhed, det er jo selvfølgelig tilegnet af de mennesker, som kan lide min musik. Og jeg er rigtig glad for alle de DJ's her, at de synes, at det jeg lavede, det var starten på noget. Men jeg er ikke den, der yngler ungdommen. Jeg har mit publikum, og det jeg gør, det er, at jeg er ude til firmafester. Og så spiller jeg den musik, som de kan lide, og som... Dem, der er måske 20 år yngre, 10 år ældre end jeg er,
de har haft det godt med. Og det er det, jeg gør i dag. Og så synes jeg også, at den DJ, der udvikler sig til, det er rigtig godt. De sidder og mixer forskellige ting, og de har solister. Men det, folk forventer af mig, det er, at jeg snakker. Ja. Jeg fortæller om de sange, jeg spiller. Og det er den måde, jeg er DJ på. Og det er den måde, jeg forhåbentlig fortsætter som DJ på i rigtig, rigtig mange år endnu. Stort tillykke med prisen, og tusind tak, fordi du lige gad at komme forbi. Det var en stor ære.